Så er vi her, Ole. Ole, før du kan lære alt om danskhed. Ja. Så har vi simpelthen fundet det mest perfekte sted. Men jeg vil kalde det nærmest den danske ambassade i opførelsen i Danmark. Det hedder Netto. Wow, Netto. Og vi skal købe ind til danskernes yndlingsret nummer 1. Spaghetti med kødsovs. Men vi skal lige have penge til at handle ind, så vi skal lige have det, det har jeg aldrig prøvet før. Har du prøvet at aflevere flasker? Nej, det har jeg aldrig. Wow, wow. Nej, Ole, for helvede. Nå. Hvad gør man? Det er det, der altid sker, ikke? Ja. Bunden først. Man kan donere, altså... Det er der ingen grund til at gøre. Der skal man bare udbetale. Tre ting skal vi have. Ja. Vi skal have pasta. Ja. Vi skal have kød. Og så skal vi have et glas bolognese. Men skal vi ikke starte på bunds af, altså med de her dejlige økologiske grøntsager, tomat, og selvfølgelig ingen kød, Anders. Ingen kød. Det hedder bolognese, og der vil jeg sige, at jeg ved ikke lige, hvad det er, der betyder kød, men en af det tingene betyder kød. Men kød er ikke godt for miljøet, Anders. Men lad os gå i gang, ikke? Lad os gå i gang. Se den her dejlige aubergine, dejlige farve. Mærk den. Den dufter godt. Du må gerne slide det med kurven. Du er til meget lange grøntsager. Ja, selvfølgelig. Altså, man ved aldrig, hvad man har brug for. Dejlig grøn. Det er økologisk, så du ved ikke, om der er en eller anden polsk håndværker, der har lavet pølser af den mark, hvor de er blevet, hvor det er blevet groet. Det ved du jo ikke. Altså, jeg køber altid økologisk. Altså, jeg er ikke bange for lidt lort. Okay, bare kom forbi. Stop, Ole. Okay. Det er vores gang. Så har jeg et lille trick. Ja, hvad er det? Skal du se, hvad vi gør i Danmark? Okay. Man tager altid den allerbagerste. Nå, jamen vi skal hjem og lave det nu, Anders. Det er sådan, vi gør i Danmark. Jeg gør, som du siger, min ven. Det, der sker nogle, ikke? Ja. Og sådan er reglerne i et dansk supermarked. Du taler ikke med nogen. Okay. Du kigger ned i jorden. Åbnes over i kasse 2. Okay, nu skal du se. Nu er reglen. Nu skal du se danske reglen. Det er, at selvom vi står bagerst, så kommer vi først i køen. Og sådan er det. Og den her. Nej, tak. Og det er 34,5. Skal du huske at holde hånden over koden, okay, så ingen ser den. De snyder af helvede til, hvis de kan slippe afsted med det. Ej, de vil da ikke snyde os. Anders, ej, come on. Hvad laver du, Ole? Og jeg køber hus forbi. Det må du undskylde. Det gør ikke noget. Jeg har undskyld forstyrret. Han har lov til at komme, jo. Ja, men han er ikke herfra. Han ved ikke. Okay. Men det er da fint, men der er jo ingen, der læser den. Ah, det er bare givet ham 20'eren, så lader han beholde det vist. Ja, det ved jeg ikke, altså.